Ej. Vi har problemer med det. Fuck, man. Den ryger jo fuldstændig. What? Den ryger jo fuldstændig. What? Nej. Shit. Nej, hele motoren der ryger. Hold kæft. Vi regner med, at vi... Jeg er i samme situation. Jeg har pisse under mit knæ. Vi er stadig langt fra civilisation. Bilen holder derinde. Vi har ringet til Falk. Vi har ringet til Falk for at få hjælp. Så vi lige går ind til den her resteplads for at vide helt præcis hvor vi er. Vi ved ikke engang selv hvor vi er. Det er forfærdeligt. Og min ben, det er fuldstændig smadret. Imens skal vi se, at vi faktisk er kommet til lidt civilisation. Vi har hele 1, 2, 3, 4, 5 biler. Snart 4 kunder, der kører nu. Men ja, vi har nogle WC her også. Ja, her har vi så fortsættelsen på, hvor er vi i Tyskland. Vi lige kom hjem fra vores workshop. Men som sagt, så... nej, hold nu kæft! Hvordan jeg er kommet? Ja, hold nu kæft! Ja, nej, prøv. Nu skal jeg lige lave min start, ikke? Vi er ved at finde Falk og sådan noget, de kommer lige om lidt. Og vi kan se, Niklas, han har fundet glæden af det der ved at spille. Hvad er du ved at spille? Jeg er ved at spille. Han er ved at spille noget PSP med Dragon Ball. Og vi kan se Lauke, han er rigtig god. Han er i godt råd med jonglering. Skal vi lige se over ved lamperne? Vi er ved at have godt humør, og mit ben det er også blevet bedre. Og ja, vi har fundet et dejligt sidested, så vi har det bare stille og roligt. Ja, vi kan lige se dig. Klokken er nu ved at være klokken omkring 10 stykker. Klokken er ved at være 10 nu. Vi har masser af cola at drikke og sådan noget. Vi har indtørret spaghetti med tomatsauce, vi har bolde, vi har musik. Vi stinker lort, fordi vi ikke har været... Vi stinker lort, vi har heller ikke skiftet tøj eller noget. Det højeste vi skifter, det er en t-shirt. Jeg børster tænder. Så han har børstet tænder 1 gang. Vi har ikke engang skiftet underbukser. Det er faktisk rimelig fedt i længden. Så ja. Vi venter sådan set bare svar på Falk. For at vi... Han er sgu da god, ham der, mand. Vi kan sikkert ikke finde os eller sådan noget. Vi venter bare på Falk. Så kommer de. Så ser de, om vi skal have... Om vi bare skal have ny kølevæske i, og så kan vi køre. Eller om vi skal til at trækkes. Så ja, jeg ved ikke med jer, men jeg har tænkt mig at tage en skoledag hjemme. Så har jeg også tid til at lave lektier. Så vi, jeg regner med, at vi er hjemme sent, så vi skal have fri fra skole i morgen. Så er der hentning, så det er vi skal køre os hjem i sådan en lastvogn. Så det gælder bare om at få tingene i nu. Det er super det her. Så nu vil vi have ham her til grænsen til Padborg. Ja. Og så skal vi have ringet til Falk derfra og høre, hvad vi så skal. Okay. Yes, man. Fri der på skole. Nej, men det er bare lægge stå for sig. Okay, bare her. Nej, vent. Nej, det kan vi ikke. Jeg skal lige have... Jeg skal lige tjekke, om den ligger rigtigt. Det er sejt. Det er en god idé. Ja, det ved jeg godt. Jeg har ikke noget bælte. Det er fuldstændig håndsvagt.
Han er træt over, vi fryser helvedes til. Ham der mand havde ved at finde en bil til os, vi lige kom af den der kæmpe store vogn der, og vores bil ligner lort. Ja, fuck man, vi er sindssygt trætte. Hold du kæft, Niklas. Wow, du er lige at slå mig ned med den der. Hvorfor? Hold du kæft, Niklas. Hey, vi skal lige op på fælden. Vi skal lige se. Ja, så det er ikke bil.